mig, vi er homies. Ja. Jeg får lov til at lægge min hånd op på hendes... Se hvor mange der er til at fejre mig. Kom så. Nej, hvorfor en af dem tager vi? Kenneth, du bestemmer. Hvad for nogle instrumenter vil du vælge? Guitar. Vi siger A, K, H, Jeg tager tromme. Er jeg klar i dag? Ja. Så i dag er det hendes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, som hun har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Når hun hjem fra skole går, hurra, hurra, hurra. Nu skal hun hjem og holde fest for dem, som kommer med som fest for dejlig chokolade.